Herman Bang blev født den 20. april 1857 og døde igen den 29. januar 1912. Han var søn af sognepræst Frederik Ludvig Bang og hustru Thora Elisabeth Salomine Blak. Herman Bang blev student i år 1875, samme år faderen døde. Herefter flyttede Herman ind hos sin farfar, som døde 2 år efter. Hermans karriere startede ud i skuespillerbranchen, men uden held. Herefter prøvede han at være forfatter, men al succesen fik han som journalist. Herman var kendt for hans impressionistiske skrivestil, altså hvor man prøvede at gengive ens førstehåndsindtryk i sin skrivestil. Her er der altså tale om naturalismen, også kaldet det moderne gennembrud, hvor grundholdningen var pessimistisk. Her ønskede man også at forholde sig realistisk efter de naturvidenskabelige principper. Til at starte med var han stadig meget interesseret i teater og skuespil, så det første han skrev var et teaterstykke. Herefter kom der et hav af noveller og romaner, som i tidens løb er blevet meget kendte. De 3 første linjer i afsnittet indleder nærmest til, at de skal til at snakke sammen. Antonio sidder nemlig og syr, og det er garanteret på den her kjole, hvorefter moren så siger, ja, så skulle der endelig danses i gang igen, på en rigtig bal. Og det gør jo hun netop fordi, at hun sidder og syr, og så begynder de at snakke omkring det her bal. Personerne, der indgår i samtalen, det er Antonie, hendes mor og hendes søster Emma. De sidder altså og snakker om, hvor kedeligt der har været de sidste par år, og altså angående fester for de her unge piger, og derfor så snakker de så om, hvornår der skulle komme et bal i den nærmeste fremtid. Alle tankestreger og punktummer, der er brugt, markerer, hvor der kommer de her pauser i teksten, sådan så man får følelsen af, at det er en rigtig samtale, man sidder og læser, og man kan nærmest selv læse den op som en samtale i hovedet. Og de hjælper altså også til, at man udtaler ordene rigtigt med det rigtige tryk. Substantiverne, som jeg har fundet her, kirsebær, træer, plænen, blomst, roserne, markerne og hø, regn, tog, vinter, jul og sne. Det giver en god beskrivelse af det sted og det miljø, som vi befinder os i, og jeg mener det er derfor, at forfatteren har valgt at bruge netop disse substantiver. I starten af linje 49, så står der, så kom, og det er altså vendepunktet i teksten, og det er altså her, der sker det nye her. Nyheden, det er så, at præstefruens søn Otto, han skal giftes, og for Emma, så er det ikke en god reaktion, eller en god ting, fordi hun med garanti har kunne lide Otto på et tidligere tidspunkt. Og nu føler hun så, at hun ikke er hans mere, eftersom han nu skal giftes med en anden. Afsnittet handler om, at Antonie får besøg af doktorfruen, sammen med Antonies mor og søsteren Emma. Her er deres formål at få Antonie til at komme til bal ned hos doktorfruen. Danse behøvede hun ikke, men hun kunne da komme og kigge på ifølge doktorfruen. Antonie takker ja for invitationen, og hun tager sig tid til at gå ind og se på sin balkjole ind i skabet. Her begynder hun så at græde, og hun tænker tilbage på de år, der er gået, og tilbage på den ungdom, der nu var forbi. Doktorfruen, hun virker som en meget rar person, og det virker som om, at hun er et meget klogt hoved. Hun er jo doktor, efter alt. Hun virker også som en af de der gamle rige damer, som snakker så fint, og det synes jeg, at det der tegnsætning leder en lidt hen. Den direkte tale har vi et eksempel på her. Ja, når den lille får hus og hjem, og når den lille gifter sig, sagde de. Den lille, det er altså Antonie, som de andre kalder hende den lille. Og dem, der går rundt og siger det her, det er så det må være Emma og hendes mor. Et eksempel på den dækkede direkte tale, det er nej. Altid bo der vil hun ikke. En mand gifter sig ikke med hele familien, men i ferierne vil hun komme. Og det er så Emma, der siger det, efter at efter de har snakket om, at hun vil ud og være husbestyrerinde eller lærerinde for mindre børn.